det blå, hvor gribende vender, uden at forstå, hvor regnbuen ender. For solen bager, og kaktusen klager af mangel på vand. Sidder en mand her i det blå, hvor sporene knirker. Der må han stå, til bommen den virker. Han venter i sandet, der er ikke andet, han kan. Max, for gang i dræsinen. Straks vil drømmemaskinen få bommen lukket op og køre så ud i det blå. Ja, så er det aften. Så har man ventet en dag til. Det er på tide at komme hjem. Au. Grib! Ja. Det er tid til at se film. Halløj. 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 Hvad var det? Sagde du ikke lige noget til mig? Undskyld. Har du ikke lige sagt halløj? Hvem snakker du dog til? Den sten her, den sagde lige noget her. Den sagde halløj. En sten, der sagde noget? Mor, den sten sagde noget. Nej,
Det siger du ikke. En sten, der kan tale. Ja, Vil den også tale til mig? Halløj? Halløj, kan du høre mig? Den kan ikke sige noget. den talte altså til mig. Ja, måske taler den kun til nogen gæs. Der sker de særeste ting. For eksempel, så kan jeg en historie, I aldrig ville tro. Og alligevel er hvert eneste ord helt sandt. Fortæl os den. Vil I gerne høre den? Fortæl den, mor. Ja. Godt. I kender det rim, der hedder skrat, skatteret. Violinløbende kat, en ko fløj til månen en nat. Den lille hund grinede, fordi den var glad, og gaffelen løb væk med et fad. Ja, den kender I. Men ved I også, at alle disse ting virkelig er sket? En ko fløj til månen? Det skete faktisk ikke ret langt herfra. Hvor en lille dreng, der hed Bobby, boede sammen med sin far og mor. Skatteret. Skatteret til havet og sandet, havet Det er og godt. Det er sandet. vældig godt, Bobby. Jeg synes også, det lyder fint. Synes I virkelig? Det gør vi. Men prøv at lave en sang, der fortæller en historie. Det er jeg sikker på, at du kan. Er han færdig? Nej, han skal til at lave en sang, som... Hvad? Han skal til at lave en sang, der fortæller en rigtig historie. Nå. Tak, min kære. Jeg er ikke så god til at lave sange, der fortæller historier. Men jeg vil prøve. Vi skal nok hjælpe dig. Ja, jeg er klar. Jeg kan mærke, der kommer en historie. Hør nu. Skulle vi ikke gå udenfor? Det er sådan et dejligt vejr. God idé. Nej, vent, fordi... Husk nu din frokost. Ja, mor. Må jeg se? det er hans mad. Jeg prøver at fortælle en historie. Du kan da tage maden udenfor. Nå ja. I afbryder hele tiden. Hvad var det, du sagde? Historien. Hør her. Skrut, skrut, rut. Nej. Skridt, skridteri. Nej. Skrat, skatteret. Ja, og hvad mere? Skrat, skatteret, sådan. Det er alt, hvad jeg har. Og skulle det være en historie? Det er da en start. Skrat, skatteret. Skrat, skatteret. Skatteret. Og så gik de ud for at finde på noget mere. Men det var ikke nemt. Hey! Skatteret. En mark og en... Nej, skrat, skatteret. Himlen er blå. Nej. Skrat, skatteret. En ko på en mark. Nej. Sig mig engang, hvad er det, I laver? Ja, vi er ved at lave en uforglemmelig sang, der fortæller en uforglemmelig historie. Ja, så må jeg være med. Ja, vi har ko brug for hjælp. Mange tak. Hvordan var det nu, den startede? Skrat, skatteret. Skrat, skatteret. Skatteret til havet og sand. Det er det samme. Skrat, skatteret. Græsset og træerne og... Nej. Men selvom de tænkte og tænkte, kunne de ikke finde på mere. Og 5 timer senere, da månen var stået op, og katten og hunden sov, sad Bobby stadig og tænkte. Skatteret. Pludselig satte den stakkels lille kats hale fast i violinen. Skatteret. Violinen løb med kat. Skatteret. Violinen løb med kat. En ko fløj op til månen. Det er for utroligt. Det siger jeg også. Den lille hund grinede, fordi den var glad. Og gaflen løb væk med et fad. Jeg har det!
Jeg har det! Hør alle sammen! Jeg har det! Skrat, skrat, ret, viv. Skrat, skrat, ret, violin løb med kat. En ko fløj til månen en nat. Den lille hund grinede, fordi den var glad. Og gaflen løb væk med et fad. Det er historien. Det er lige den, vi har ventet på. Lad os gå ind og synge den for din mor. Ja, hun skal også høre den. Og så løb de tilbage til huset, lige så hurtigt de kunne. Mor, jeg har lavet en sang med en rigtig historie. Nå, så lad os høre den, når du har fået pusten. Jeg fandt den første linje. Og jeg gav idéen til resten. Og jeg satte det sammen. Nå, men lad os da høre den vidunderlige historie. Så hør. Skrat, skrat og ret. Katten og violinen. Nej, skrat, skrat og ret. Violin løb med kat, og koen lå af månen. Nej, en ko fløj helt op til månen. Og de prøvede og prøvede, men de kunne ikke komme i tanker om resten. Det er helt væk, og efter alt det besvær. Men historien endte alligevel godt. For koen huskede nemlig hvert eneste ord, og den lærte Bobby sangen den næste dag. Slut, brud! Jeg tror bare ikke på, at alt det skete, mor. Nå. Heller ikke mig. Det er lige så fjollet, som at en sten taler. Bobby! Hey! Hey! Kom lige og hør her! Kom nu! Stenen sagde farvel! Skrat, skrat, ret. Violin løb med kat. En ko fløj til månen en nat. Den lille hund grinede, fordi den var glad. Ti stille, grib. Du er en grib, ikke nogen hund. Fordi den var glad. Og gaflen løb væk fra et fad. Ude i det blå, hvor gribende vender. Max! Uden at Hej, Max. forstå, hvor regnbuen ender. Hej, Max. Solen danser, og kaktusen Max. klager af mangel på vand. Max. Sidder en mand Max. her i det blå. Max. Og sporene knirker. Max, det er Max. Der, Altså, det er mig, Max. der må Max. stå til Altså, bommen, Max. den virker. Max, juhu. Jeg gider ikke lege med om i dag. Vi lader som om, man ikke er her. Max, hvad laver du? Max. Mine børster er bedst, fordi de er bløde. Bløde børster bedst. Nej, mine børster er bedst, for de er stride strutter. Det er bedre at være blid og blød end strid og streng. Nej, det er slemt at være slap og slatten. Det er bedst at være spids og sporty. Blid og blød. Spids og sporty. Mild og god. Nej, stor og stærk. Kærlig og mild. Nej, brask og hård. Max. Må jeg ikke være med? Hvor gribende vender. Max. Uden at forstå, hvor regnbuen ender. Og solen danser, og kaktusen klager, og en mangel på vand. Nej, solen bager. En mand. Bager rimer på bager. Max, det er godt rim. Bager.
Altså solen bager. Solen bager, kaktusen klæder. Ja. Godt rim, ja. Ja. Solen Ja, bager, i en og sang kaktusen er rim som lim. Hver gang at sangen bliver lang. Et rim. Uden rim er sangen rod, men rimer sangen bliver den god. Hør, jeg rimer og rimer, Max. Hører du? Kan du høre? Max. Max. Kan vi hvor Max er henne i dag? Max, jeg er jo her. Max. Se der. Max. Max, den blomstrer. Max. Max. Hvor blev Max af? Se. Se der. Se der. Se. Se. Nå. Nu er det morgen. Ja, så er det tid til at vente. Nej. Om lidt er det tid til at vente. Børster, børster, der børster, der. Børster, børster. Børster, børster, bare bedre, bedre, børster. Børster, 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 bedre. Børster, børster, der. Børster, der, børster, der, børster, der, børster. Der børster bedre. Det børster bare bedre, hvis det børster. Børster er børster, børster, børster. Og det er bedre børster, børster end børster. Børster, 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 børster. Børster, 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 børster. Ej. Au. Ud i det blå. Ud i det blå. Hvor bager rimer på klager rimer på bager. Nej, når jeg har drømt. Man kan ikke lære en sang i drømme. Men hvis nu en sten kan tale. Nå. Nu er det tid til at vente. Ud i det blå, hvor gribende vender. Uden at forstå, hvor regnbuen ender. Hvor solen bager, og kaktusen klager af mangel på vand. Sidder en mand her i det blå, hvor sporene knirker. Der må han stå, til bommen den virker. Han venter i sandet, der er ikke andet, han kan. Max, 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 få gang i dressinen. Straks vil drømmemaskinen få bommen lukket op og kører så ud i det blå. Op, lille Max, lad sæderne springe. Hop, lille Max, lad klokkerne ringe. Hold op og vær bange, syng et par sange, lad være at sige nej. Kom så dit kvej, lyt lille Max, til drømme der vinker. Pyt lille Max, med bomme der blinker. Hold op og bid negle, lad tandbørsten sejle sin vej. Max, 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 for gang
gang i dressinen. Straks vil drømmemaskinen få bommen lukket op og køre så ud i